dengang vi åd verden af en forestilling om forbrug, som vi ligesom ser gennem isbjørn, som egentlig jo faktisk er ret ensom og sidder herude alene på sin isflage, som nu ikke længere nærmest er is, som også er plastik og affald, fordi han ligesom køber en masse ting af den her kaptajn. Men så kommer så den fine historie, hvor isbjørn møder snehare, og så opstår der et venskab, og snehare har et helt andet liv med at kælke og bare have det for fedt ude i naturen på den hvide ø, hvor den bor. Udover forestillingen handler om klima og hvad der sker i vores verden, så handler det også om, hvad der er alternativer til det, og hele det her venskab og relationer, hvor vigtigt det er.